Jellingstenen er kendt af de fleste danskere som Danmarks dåbsattest. Men hvorfor står denne besked om et kristen Danmark egentlig midt i resterne af hedenske gravhøje og sten? Og hvorfor er denne runesten så unik, at den er på UNESCO's liste over verdensarven? Oprindeligt var Jelling en hedensk gravplads. Her blev Gorm den Gamle sandsynligvis begravet på en overdådig kongelig begravelsesplads. En kæmpe gravhøj i midten og en enorm skibssætning af store sten rundt om, som det var skik at bruge i vikingetiden. Det var sandsynligvis Gorms søn Harald, der sørgede for at begrave sin far så stort og pompøst. Og det var også Harald Blåtand, der satte det, vi kalder den store Jellingsten. Han var en utrolig dygtig politiker, der forstod at kommunikere så tydeligt, at vi i dag, 1000 år efter, ikke er i tvivl om meningen. Vi står ved siden af et af Danmarks bedste stykker propaganda, en pressemeddelelse mejslet i sten. Harald konungr Balgorva kumpeltåse, aft gorm fadrusin og aft thyrwe modrusina, sa Harald. Esser van Danmark alla og Norveg og Danne gerde kristne. Men hvorfor satte Harald Blåtand denne besked om, at danskerne er kristne, når det sandsynligvis var en halv sandhed? Og hvorfor midt i denne hedenske gravplads for Gorm den Gamle? Svaret skal måske søges uden for Danmarks grænser. For presset udefra for kristne danskerne er voksende. Flere kristne missionærer har i tiden inden Gorm, Tyre og Harald forsøgt at omvende hedningene i Danmark. Om det virkelig passer, at Harald var så from og god, at han straks indså kristendommens sandheder, eller om der også var praktiske politiske hensyn med i hans beslutning, det ved vi selvfølgelig ikke. Men måske er en del af sandheden også, at det var ganske belejligt for Harald at lade sig omvende til kristendommen. I år 962 bliver Otto den første kronet til romersk kejser i Rom. Kejser Ottos rige var stort og mægtigt, og Danmark blot en lille tarm mod nord. Måske måtte kong Harald tilføje de nye kristne dele til sit hedenske monument for at overbevise kejser Otto om, at han mente, hvad han sagde. Her i Danmark er vi virkelig kristne. Måske var det også derfor, han rejste Jellingstenen, den størst kendte runesten, med beskeden til tyskerne, bliv bare væk. Men det er ikke alle, der synes Harald er en helt, der redder Danmark fra tysk invasion. Hans egne landsmænd, deriblandt hans egen søn Svend Tveskæg, synes ikke, det var en god idé at underkaste sig kejser Otto. Ifølge Roskilde-krøniken er det Svend Tveskæg, der giver ordre til, at Harald skal dræbes. Jelling markerer i dag overgangen fra hedenskab til kristendom i Danmark. Men Jellings storhedstid bliver forbavsende kort. Heldigvis står Jellings høje og sten i dag og vidner om en stormfuld og betydningsfuld tid i Danmarks historien.